Ja, nu skal I tune øre og øjne godt ind, for nu begynder det. Og hvad er det, der begynder? Jo, det er simpelthen Jegens Corner. Det er et program, hvor jeg besøger af sanger og skuespillere, eller nogle kendte mennesker, der er kendt for et eller andet. Og jamen i dag, ja, der skal jeg have fat i et band, som jeg har inviteret i studiet. Godt nok kun to af medlemmerne ud af fem. Men det er jo fra bandet Modspil. Så velkommen til jer to. Det er Bo Evers og Søren Kramer. Tak. Og Bo, du er jo ligesom forsangeren i bandet. Og Søren, du spiller jo harmonika og klaver. Det gør i bandet. Ja. Men jeg synes, det er næsten, hvis vi skulle lige lægge ud med en af jeres musikvideoer, så folk lige kan se, hvem er det nu i jer? God idé. Ja, og hvad skal vi lægge ud med? Den sang, vi skal høre, det er den første single, vi er ude for, pladen, Forhold og Baghold. Og sangen hedder Mod din vilje. Den, okay, ja. Super. Jamen, ser Mod din vilje kommer her til jer. Mod din vilje fik vi så her, og den her musikvideo, hvad var det for en proces med den, dengang I ligesom skulle lave den? Jamen altså,
det var det gik ud på, at vi havde den her sang her, der omhandlede det sådan lidt følsomme, kan man sige, omkring et brud eller ensomhed og sådan nogle ting. Og vi havde mange forskellige idéer. Det er faktisk vores kontrabassist, Anders Mondrup, der har været hovedmand på projektet. Mm. Og han fandt den her seje mand her, der er hovedpersonen i videoen, som vi synes illustrerer godt hele det, den her tematik her. Mm. Hvor langt tog det så med de her optagelser til musikvideoen? Jeg tror de gjorde det på en dag. En dag? Ja. Okay. Ja. Men det er også typisk det der med musikvideoer. Det tager som regel en eller måske to dage at lave de der optagelser. Så det er jo lidt en klassiker. Ja. Ja, ja. Han blev fundet dagen inden ham fyren her, der skulle bruges som hovedperson. Så det var meget heldigt, at han var frisk. Ja, ja. Men det var det egentlig kendt i forvejen, eller hvad? Nej, det var en, der blev fundet på en statistside, faktisk. Okay, ja. Okay. Så han var virkelig interesseret i at komme med i jeres musikvideo? Det var han heldigvis, ja. Ja. Han har også været med en Kim Larsen musikvideo. Men kan det være svært at finde folk til musikvideoer i dag? Fordi at folk de har så travlt med alt muligt andet. Altså hvis man skal ud og finde sådan ude af vennekredsen, kan man sige, det ved jeg faktisk ikke. Altså, nu lige præcis den video her, der startede vi faktisk med et helt andet videokoncept, hvor vi var inde på at arbejde med nogle bodybuildere faktisk. Okay. Men det viste sig at blive lidt svært at få nogen til at bide på i sidste ende, så derfor så endte vi med ham her. Så. Vi ville gerne have to bodybuildere, der kyssede, og det var der ikke rigtig nogen bodybuildere. Nej, det er jo måske ikke lige det der højst i kurs. Men vi tror også, at det her det faktisk bliver bedre. Og sådan er det jo også tit. Altså, man går med en idé i lang tid, ikke? Og så ender det lige pludselig med noget andet. Og ja, så kan man blive overrasket. Altså man kan ikke sådan helt sådan 100% bestemme, hvor drejer det hen. Nej, det er sådan, det følger processen, og så kan der ske en udvikling, og så kan det ende med noget helt andet måske. Ja, præcis. Okay. Vi har også lavet med hensyn til, om det er svært at få folk med, altså vi har lavet noget en anden sang med rigtig meget gang i. Der var vi rigtig heldige at få rigtig mange af vores venner med, og de gik med på den værste altså. Men, okay. Men det projekt endte sådan lidt i, at det faktisk blev lidt for kaotisk, kan man næsten sige. Nå, okay. Altså I kunne simpelthen ikke styre dem eller hvad? Jo, vi kunne godt styre dem nogenlunde, men det kunne vi ikke helt heller ikke. Men, altså, men det var også ideen, den var lidt for skør simpelthen. Altså, nå, okay. Så det har været sådan lidt at prøve sig frem og så se, hvad der fungerer. Ja. Jamen altså, det skal man jo nogle gange. Ja. Men I er ude med et nyt album her, som vi kan se, og den hedder Forhold og Baghold. Det er jo for jer, som kalder jer modspil. Og det her album, hvad er det for et album, det her? Hvis I ligesom skal beskrive den. Altså, det lyder måske korn at sige, men det er et meget varieret album. Altså, vi har titlen Forhold og Baghold, den siger noget om, at altså, der er nogle sange, der handler om det her dilemma, der er i forhold. Mm. Og så er også noget med baghold, altså der er nogle samfundsmæssige sange, og så er der nogle forholdsmæssige sange, altså kærlige sange, kan man sige. Mm. Ja. Eller det modsatte. Ja. Som det nu går i teksterne. Ja. Ja. Men I har simpelthen decideret nogle budskaber i det her album, eller hvad? Sådan noget, I gerne vil ud med? Ja, altså budskaber, det er måske så stærkt et ord, men altså, der er der i hvert fald nogle historier på det, kan man sige. Ja, okay. Er det sådan nogle personlige historier? Er det noget, I sådan ligesom har erfaringer fra jer selv, eller er det bare noget, som I ligesom opdigter? Eller ser fra andre mennesker måske? Ja, det er en god blanding. Altså, en god blanding af personlige erfaringer, og så af altså den er også meget altså det er også meget, det handler også meget om leg, både med lyrikken og også musikken. Altså det har været sådan meget en kombination, jamen også at komme ind altså under huden på af nogle andre veje, tror jeg, end så meget andet musik, kan man sige. Prøve at finde sådan en vej ind til at fortælle nogle historier. På en lidt anden måde. Ja, fordi I er jo faktisk et band, som skiller lidt ud, kan man godt sige, altså fra mængden. Både musikstilen og måske også med din stemme jo. Altså det er jo sådan noget cigøjner, folk og jazz, pop. Det er jo, hvis man skal beskrive det lidt, så er det jo lidt i den genre, ikke? Det kunne være en måde i hvert fald, jo. Ja. Hvad hedder det? Det er jo ikke så mange bands, der ligesom kører i den genre, vel? Nej. Altså hele den her plade, den er også rent akustisk, altså indspillet kun på akustiske instrumenter. Vi har slet ikke noget samplet eller elektronisk med. Mm. Og det holder vi også fast i, og det er også det, der sådan er lidt vores
varemærke, kan man næsten kalde det. Mm. Og holde det så ind til benet som muligt, så ægte. Mm. Så ægte. Ja, så I det, ikke så meget til de der med synthesizer-lyde og sample-lyde og hvad ved jeg. Altså, det skal være det ægte, det ægte lyde, det ægte varer. Men vi har begyndt at bevæge os lidt væk altså efter den her plade nu, men ikke med synthesizer, men altså med en hårdere lyd. Ja. Mm? Lidt mere kantet på en måde. Kant, det kan jo være så meget. Men det er rigtigt, det blev jo sådan lidt et projekt for os at holde det akustisk. Ja. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror bare, vi synes, det passer godt til historierne. Ja. Egentlig. Ja. Og vi så, selvom det er rent akustisk, så har vi været heldige at få rigtig mange fede gæstemusikere med. Altså, der er blæsere på og strygere på. Og ja, vi bruger nemlig rigtig mange instrumenter i jeres band, ikke? Og store kor, vi har haft inde i kirker og optage kor og optage strygearrangementer. Og kirkeorgel har vi også med på et enkelt nummer. Ja, okay. Så der er også blevet lejet, kan man sige. Så I er jo hele vejen rundt, næsten med instrumenter. Ja. På den akustiske scene, ja, altså, symfoniorkestret er ikke på, men nej. Den næste. Men hvis vi ligesom skal nævne resten af bandet, og hvad de spiller på. Ja. Kan I prøve det? Ja, vi har en dygtig trommeslager, der hedder Mads. Mads Sander. Og det er jo igen et beskedent trommesetup, kan man sige. Det er ikke det store 80'er. Ja. Nej. Og så har vi vores bassist, Anders Mondrup. Som også er rigtig dygtig. Også er dygtig. Kontrabassist. Ja. Ja. Og så har vi faktisk lige, for ikke så længe siden, udvidet besætningen med en super dygtig guitarist, der hedder Anders Nilav. Okay. Som både spiller akustisk guitar og elgitar. Ja. Og det kan man sige, det er sådan en af de ting, som er meget naturlig, tror jeg, udvikling nu efter vores projekt med pladen og den lyd, den har. Ikke at vi skifter meget lyd, men alligevel bevæger os et lidt andet sted hen, måske. Ja, okay. Med nogle flere muligheder. Ja. Så det er simpelthen hele modspilholdet. Ja. Ja. Men du spiller jo som sagt harmonika og klaver. Ja. Altså harmonika, det er jo ikke en af de der instrumenter, der er så meget brugt i det moderne musik i dag. Er det det, eller hvad? Er der damer i det? Ja, er der damer i det. Okay. Det sagde jeg ham, jeg købte harmonikaen, der var. Hvad hedder det? Han skulle sælge den. Ja. Ja, ja. Altså, jo, men både og nej. Altså, selvfølgelig er det ikke et instrument, man ser så tit, men faktisk er der de sidste 5-8 år, tror jeg. Begyndt at komme mere harmonika med, faktisk. Også i sammenhæng, man måske ikke tænker det. Altså selv heavy metal-genren bruger jo harmonika. Den der nordiske metal. Ja. Nogen gør det i hvert fald. Men også en meget inden for folk generelt, faktisk. Og jazz også. Så altså, den er ved at komme lidt tilbage? Mere. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, den gør. Men hele folk-genren er jo, jeg ved ikke, om man kan tale om en revival, men den er i hvert fald den er i hvert fald blomstrende, altså. Ja. Men det har den måske været hele tiden, tror jeg. Eller, ja, det kan godt være. Det kan godt være. Den har noget men sådan en harmonika, den er jo mega dyr, så vidt jeg ved. Det er ikke en af de billigste instrumenter. Nej, altså det tror jeg faktisk er som med så meget andet. Altså man kan sagtens få en billig harmonika. Det er jo en blanding selvfølgelig af lyd og kvalitet, ikke? Ja, ja. Men hele det her album, processen, indspilningen i studiet og så videre. Altså, det er jo et album, der har taget jer omkring 2 år, så vidt jeg ved, ikke? Inden at det kan stå her på bordet, og folk de kan købe det. Ja. Hvad er hele den proces der? Altså, du er jo sangskriveren, Bo. Ja. Det er dig, der finder på teksterne. Det er det altid, eller hvad? Ja, det er det. Okay. Indtil videre. Indtil videre. Ja, hvad hedder det? Det, der har gjort, at den har taget lang tid, det har ikke været... Altså, sangene var færdige, da vi gik i studiet for indspillet. Nå, altså jeg troede, det var fordi, I var lidt dovne eller sådan. Det er vi også, men det havde ikke noget med det at gøre, faktisk. Nej, okay. Men hvad hedder det? Det, der har taget lang tid med den her, det er simpelthen mange af tingene er noget, vi ikke har været herre over. Altså ventetider og kontakter og sådan nogle ting. Og så har der været... der har også været sådan lidt internt pingpong, kan man godt sige, og vi er fire mennesker, var på det tidspunkt, der måske trækker lidt i forskellige retninger, så det at blive enige, det har været det har også været tidskrævende. Ja, fordi altså fem personer... Det er første gang, vi gør det, så det betyder også bare, at der er mange ting, vi ikke vidste. Som, ja, fordi det er jeres første album. Præcis. Det er debutalbummet. Nemlig. Ja, ja. Men altså det hele det der med, at fem mennesker skal blive enige om et eller andet med musik, altså det må være utrolig vanskeligt.
Altså, der kan det jo være en fordel, at næsten alle sammen de har samme smag, kan man jo sige, ikke? Og det har I åbenbart ikke helt, kan jeg fornemme. Vi har i hvert fald meget musikalsk forskellige baggrund, kan man godt sige, ikke? Men jeg tror også, altså, vi er ikke i tvivl, altså, når vi spiller sammen, så er vi ikke i tvivl om, når det fungerer, når det ikke fungerer. Men når det så ikke fungerer, så kan vi godt være i tvivl om, hvordan vi skal komme videre derfra. Okay. Men når det fungerer, så er vi sådan, det er vi ret enige om. Det kan vi også mærke, når vi er ude at spille. Ja, der kan I simpelthen fornemme stemningen. Ja. Også iblandt hinanden, om det her det er godt. Ja, helt sikkert. Ja, vi ved, vi har fat i noget, ikke? Mm-hmm. Men altså, jeg tror helt klart, det, og det tror jeg, at vi alle sammen synes, at det er en styrke, at vi netop har den der forskellige baggrund i bandet. Ja. Fordi det giver noget, det giver noget mere spillerum, og det giver inspiration internt også, ikke? Ja. Så det er ikke alle sammen, der tænker på samme måde? Nej, nemlig. Altså, det tror jeg er vigtigt. Ja. Men hvad så i selve studiet? Altså, var det ikke noget, der gik galt en gang imellem i studiet? Under indspilningen? Eller skulle I indspille det mange gange, eller hvad? Eller sad den bare i skabet første gang? Nu gik vi også lidt ind til det på den måde. Altså, det er jo, hvordan man vælger at optage en plade. Altså, man kan jo godt have det hele forberedt på forhånd, og så gå ind og optage den på næsten ingen tid, eller afhængig af, hvor dygtig man er. Men vi gik jo netop ind til det, velvidende, at vi også skulle lege i studiet. Ja, så det er også lidt en legeplads for dig. Ja, og selvom vi havde numrene klar, som du siger, så stadigvæk det der med at lave en plade, der har man lige pludselig nogle flere muligheder, også blandt andet det med at invitere gæster ind, ikke? For at lave noget mere og noget andet lyd, end vi normalt kan. Mm-hmm. Vi prøvede faktisk med vores, ham der har været hovedproducer på den, Simon Tamdrup hedder han. Altså der var det her med den gammeldags måde at lave en plade på, altså hvor man i gamle dage, der var det almindeligt, at man eksperimenterede i studiet. I dag der er det meget med, om vi ved, at vi har 3x8 timer, så skal pladen være færdig-agtig, ikke? Så der skal man være helt styr på det, hvis man leger et dyrt studie i hvert fald. Mm. Men den tilgang, vi havde, det var, at vi har tid til at prøve nogle ting. Altså, vi hiver en xylofon ind og prøver det. Nej, det fungerer ikke rigtigt. Vi prøver noget andet. Og altså, sådan har det været. Det har også betydet, at der har været, når vi så er mange der, med forskellige meninger, altså, at der har været meget diskussion. Altså, det er ikke sådan, at I kommer op og slås i studiet? Ikke i studiet, det er mere... Uden for studiet. Jeg tror ikke, vi har været op og slås endnu. Men vi har diskuteret... I rykker hinanden lidt i håret, måske. Der har været hårde periode, det er der. Altså, ja. Det er en spændende måde at arbejde sammen på. Altså, ja. I virkeligheden, så er det jo nok sådan mange steder. Men det er jo... Meget af det handler om følelser i virkeligheden. Altså, hvad for et udtryk, man vil have. Der er ikke noget facit. Nej, fordi hver enkelt menneske har jo sin måde, han vil lave musikken på. Og hvis der er sådan en anden, der begynder ligesom at komme ind med noget andet, så er man måske ikke helt enige om det og så videre, og det kan give nogle hårde diskussioner. Men man hører også om bands, som simpelthen bare, simpelthen slet ikke kan fungere sammen til sidst, fordi at de mere eller mindre næsten kommer op og slås. Ja. Altså, uden at overdramatisere, det kan man godt sige, vi har været derude, hvor det har været altså på kanten til om det skulle eksistere. Fortsætte. Ja. Men altså så har vi faktisk sat os ned og, hvad hedder det, på bedste socialpædagogiske vis, virkelig snakket om følelser og snakket, altså lagt kortene på bordet, og det har bare betydet, synes jeg i hvert fald nu, at vi har en virkelig fed stemning, og det kan man også bare det kan vi mærke, når vi spiller sammen, og hvad hedder det, jeg tror også, publikum kan mærke det, når vi er ude at spille, altså at der er, bare en kærlig stemning, eller god stemning. Det betyder, det har vi jo fået at vide tit, ikke? At de kan mærke, at vi har rykket os. Bare alene, hvad stemningen angår, kan man sige. Okay. Det er nemmere at få det til at svinge, når man svinger sammen personligt også. Ja, selvfølgelig. Det er sådan en lille familie. Det bliver det, når man er så meget sammen. Altså. Ja, fordi I er jo garanteret sammen mere eller mindre. Ikke 24 timer i døgnet, men i hvert fald mange timer i døgnet. Ja. Det også. Jo. I perioder. Ja, i perioder, ja. Om det er vi. Så der sker også meget. Ja. Og vi rykker os jo også meget. Både musisk, men også personligt, tror jeg. Vi får meget ud af det, ikke? Okay. Og være sammen. Ja. Jeg ved jo, I har lavet sådan en lille protestsang. Og, en antiprotestsang. Antiprotestsang, ja. Og den skal vi jo faktisk... Ikke forveksle med en protestsang. Nej, okay. Antiprotestsang. Ja. Og den skal vi jo faktisk se nu, synes jeg da. God idé. Så kære seer, den kommer her til jer. Flere vil jeg sige, hvad jeg mener. Jeg vil ikke rende rundt og råbe op, om jeg finder af problemer.
Jeg vil tage min sovepille, ligge lidt så musestille i Skæggeø og mere til mig. Jeg vil ikke sige net, om jeg sidste gang, så fik jeg den i klemme. Jeg vil ikke blande sine venner, bør, hvem jeg ikke bør bestemme. Selv hvis landets statsminister samarbejder med racister, lover jeg at se den anden vej. Jamen her så vi så anti-protest-sangen, og hvordan kom vi på den? Der må da ligesom sige, være et eller andet budskab i den. Ja, altså man kan starte med at sige, at den ligger i den anden genre. Nu havde vi den første sang, det var den her forhold og kærlighedssangen. Ja. Den her den ligger mere i den der samfundets forhold til samfundets genre, kan man sige. Ikke? Mm. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er I er ikke helt enige, eller hvad? Så var skrækket. ja, hvordan kom vi på den? Altså, Det var en sent aften, ja, og så havde du ikke noget at give dig til, eller hvad? Jeg kan faktisk ikke huske det, hvordan det skete. Altså, nej. Nej, okay. Den opstod ud i det blå. ja, det tror jeg. Ja, okay. Det er igen leg, altså leg med ord og sådan. Ja. Nu skal jeg jo også høre, fordi altså, I hedder jo Modspil bandet. Og hvorfor har I kaldt det, eller hvorfor valgt det at kalde jer Modspil? Ja, altså Modspil, der ligger også, eller det handler lidt om tvetydigheden i ordet, tror jeg også. Det her med Modspil, det kan både igen være Modspil i et forhold, og det kan være Modspil i forhold til et samfund, og det kan være noget med mod, og det kan være noget med at spille, og der er, der er mange ting i det. Ja. Altså, kan I godt lide Modspil alle sammen i bandet? Jeg tror, at alle mennesker har brug for modspil, altså. Ja. altså både, bandet, begrebet og bandet, ja. Jeg kunne ikke forestille et liv, hvor alting det bare gik efter en snor, og det blev ligesom I ville have det. det tror jeg, vi ville blive lidt kede af. Vil blive kede af det? Ja, der skal ske lidt, ikke? Det skal lige ske lidt, ja. Ja, men det er selvfølgelig klart nok. Men hvordan, hvis vi så skal komme ind på, hvordan bandet egentlig opstod, hvordan det startede det hele. Jeg ved jo, I har været igennem en proces, hvor der har været lidt udskiftning i bandet undervejs, men hvordan startede det hele egentlig? Ja. Altså det hele kan man vel sige starte med sangene, og så... Altså du havde skrevet nogle sange? Ja, og det har jeg gjort sådan hele livet stort set. Og så, hvad hedder okay. det? Altså, har lige fra du var lille, eller hvad? Ja. Så du simpelthen voksede op med, at du sad lige og skrev nogle sange engang imellem og lagde dem ned i skuffen? Ja, okay. Mere eller mindre. Ja. Men jeg har hele tiden haft en stor drøm om, at det kunne lade sig gøre at spille sammen med nogle dygtige musikere, altså at få et band ud af det, noget power ud, der skulle, ud med de her ord, altså ud med de her tekster. Altså det vil sige, det er lykkedes nu, og det er, sådan, det er gået i opfyldelse, altså nu er der sådan et dejligt band, dejlige musikere, god musik, det har været en drøm i rigtig lang tid, og der har været udskiftning undervejs, og det havde Sjusk engang. Sjusk? Ja. Okay. Det var dengang, vi ikke var så dygtige. Ja, der var det lidt sjusket, eller hvad? Præcis. Så passede det ord bedst til det. Ja. Okay. Ja. Det var jo langt før min tid i bandet. Altså, vi er jo også stødt til lidt hen ad vejen, ikke? Ja. Hvor mange mennesker har egentlig været i de her... To bands så åbenbart med forskellige navne. Ja, men det hele har været sådan en flydende proces, ikke? Ja. Og hvor mange? Der er i hvert fald nogle stykker, kan jeg høre på dig, fordi du kan ikke sådan lige tælle dem. Men jeg kan godt lide alle sammen meget vigtigt. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Men der må jo have været noget, I ikke var helt enige om, siden at de smuttede ud af bandet igen. Ja, men igen, det er en familie, der skal fungere, det kræver jo, altså, det er ikke kun, det er en familiebeslutning, og det er en familie, altså det hele skal jo gå op i en højere enhed. Ja, det er klart. Men altså, I tager ud og optræder forskellige steder, og I har jo også været til nogle festivaler. Ja, kan du prøve at fortælle lidt om det? Ja, altså... Skal vi starte med Tønder? Det var, vi var på Tønder Festival her efterhånden nogle år siden. To-tre år siden. Det var fantastisk. Rigtig fed oplevelse. Ja. Altså var det den første gang, I optrådte for mange mennesker eller hvad? Nej, det var det ikke. Nej, men okay. Det var første gang, hvor vi, måske en af de første gange, hvor vi var sådan helt på egen hold, hvor vi kom ud til et sted, hvor der ingen, der kendte os. Mm. Ingen havde hørt om os, hvor vi oplevede det her med den der,
reaktioner der var, altså er blevet reaktion taget, fra hvor publikum, sådan, ja, ja, hvor du var virkelig, hvor du blev taget virkelig godt imod, ja. Ikke? Hvordan var den følelse? Altså jamen, det er jo nærmest en klap på skulderen, er det ikke det? Jo, det må man sige. Altså ja, det var super super. Er det sådan at hårene de rejser sig sådan noget? Det, når man står på scenen. Det kan det. Altså det er jo en stor drivkraft, kan man ja, sige. Ikke? Det der ja, at spille for folk. Altså, og man kan hurtigt få det til at lyde som om, at det ikke betyder så meget, når ens venner synes, det lyder godt. Det gør det jo også. Det betyder selvfølgelig meget. Men det der mm, folk, man ikke kender, og kommer ud og viser dem noget nyt, det altså, de er glade for det. Det er en virkelig rar følelse. Ja. Om det så er to mennesker et eller andet sted, eller om det er en større festival. Altså det er jo næsten lige meget på nogle punkter, kan man sige. Ikke? Ja. Ja. Men det er fantastisk. Det der feedback fra publikum, ja, altså det betyder meget for stort set alle musikere, ikke? Jo, det tror jeg. Det er jo den der balance mellem, vi gør det jo selvfølgelig for vores egen skyld. Det er klart, mm, altså vi kan jo kun skrive det her musik, og du kan jo kun skrive de tekster her, hvis du selv føler for det og synes, det er det, du vil sige. Ikke? Oplever I så også, at folk kan synge med på sangene? Ja, det oplever vi også. Okay. Det er også en sjov fornemmelse. Det gør det også endnu, hvad hedder det? Ja. Endnu den der kommunikation mellem os som band og publikum og interaktion, havde jeg vist, ikke? Mm. Det giver nogle endnu flere muligheder, kan man næsten sige. Altså. Ja. Det må også være en fed oplevelse for dig, Bo, at når du har skrevet teksterne, ikke også? Jo. Og så simpelthen hører folk synge dem. Det er rigtigt. Det er jo også igen et dejligt skulderklap, altså. Ja, ja, ja. Vi havde altså vi havde et publikum, vi spillede på Islands Brygge her forleden dag, hvor der var en hvad var han, 6 år, drengen. Fik jeg ved, jeg tror, havde han ADHD, tror jeg. Jeg tror, han havde en eller anden diagnose, hvor ja, forældrene fortalte, at den eneste måde, de kunne komme til at slappe af på, det var faktisk at sætte modspillepladen på. Okay. Og så kunne han til gengæld også alle teksterne. Hold da. Så der kunne vi se, mens vi stod og spillede, hans mund, den kørte bare med alle teksterne. Det var sejt. Ja. Det må have været sjovt. Ja. Altså. Men altså, så når musikken ud på en god måde, kan man jo sige. Ikke? Det gør altså, den. Og der kan I jo virkelig se, hvad det kan gøre ved mennesker. Ja. Så, men ellers til andre festivaler, I har også spillet nogle andre steder. Det har vi, så nogle mindre festivaler rundt omkring i landet. Mm-hmm. På, ja, primært på Sjælland, vel egentlig. Ja. Ja, I holder jo mest til på Sjælland. Nej, det er ikke fordi, vi vil helst, hvad hedder det, ud, men altså, ja, det er bare det nemmeste, og hvad hedder det, når man der, ja, hvor man bor. Der hvor man bor, der er det nemmeste at lige lave nogle aftaler, så det er jo klart, det er jo ja, klart. Nu er vi til Jylland. Ja, nu er vi til Jylland, ja, og nu kommer I egen skorner. Så kommer I langt omkring. Det er nemlig. Det er jo det. Men ved I hvad, nu er tiden jo gået, og så vil jeg jo sige tusind tak, fordi I kom, og held og lykke med modspil og det nye album her fremover, og vi må håbe, det bliver solgt et stykke af. Det kunne være dejligt. Så tusind tak for det i hvert fald. Og til alle jer dejlige mega-seere, som sidder ude foran skærmen, jamen I ved det jo godt. I næste uge, samme tid, samme sted, ja, der er jo naturligvis tilbage igen med en ny gang i egen skorner. Så hyg jer, og hold jer munter, og vi ses. Hej så længe.